Hi guys. Vi skal lige op. Hvad for en farve vil du gerne have? Turkis. Brænder, vi har allerede lige taget den af. Oh my fucking god. Klar. Okay. Jeg har bare lige... Prøv at se. Fuck, den føles godt. Ja, oh my god. Okay. Vi skal prøve den her. Hvad for en farve? Sagde du det bare? Jeg tror, jeg sagde blå. Blå. Nej, Luk øjnene. Okay, de revs passer revs low-key godt sammen. Okay. Den sidste. Okay. Hvad for en håber du? Jeg håber hvid. Hvid. Okay, hvid. Luk øjnene. Okay. Low-key good collection. Hej, jeg går virkelig godt på den. Du må ikke få den. I do. Okay, nu tager vi den lige. For vi skal også lige taste det stuff. Ja. Vi har de her to ting, vi skal taste. Det er med tyggegummi. Cherries. Og så Tris Snakes. Vi skal lige starte med dem her. Det er chewies. Chewies. Duft. Det lugter kunstigt. Her. Okay, 3, 2, 1. Det smager godt. 10 ud af 10. 5 ud af 10. Kan du give 5 ud af 10? Ja. Vi skal prøve en af hver farve. Det er ikke. Ja, giv mig lidt så sæk. Lad mig lige pakke mine dumplings ned. 3. Men vi skal først lige dele det med. Okay. 3, 2, 1. Det er appelsin. Jeg kan smage det. Det er blåbær. Men hvad er det? Jeg Det er giver kirsebær. Kirsebær. My dumplings. Jeg giver dem. Så vi skal jo smage en, hver farve, ikke? Ej, det gider jeg ikke. Det gider jeg. Okay, den er 2 ud af 10. Guys, hun har også fået den her. Ja. Ja. Det var det for i dag, guys. Ses.